til god fodbold. Ja, yeah, og så sammenfaldet. Ja, yeah. Ja, yeah, og hygge os. Mm. Og spise en hel masse snacks. Ja. Vi har drøftet lidt mobiltelefoner med jeres forældre, og det vi kom frem til, det er, at vi vil gerne have en social tur ud af det. Og det får man bare ikke, hvis man sidder med de mobiltelefoner hele tiden. Omvendt, så er I store nok til at burde kunne administrere det selv. Det vil sige, I har selv jeres telefoner. Alle steder, vi kommer, i de dage, vi er, der rydder vi op efter os selv. Og vi opfører os ordentligt. Vi taler ordentligt til folk. Vi råber og skriger, ikke? Så folk de kigger mærkeligt på os. Generelt opfører vi bare. Det kan I sagtens følge. Og så var vi så ude og spille vores første fodboldkamp. Ja, som vi vandt. Så nu har vi spillet os i finale. Og det har været super sjovt, og vi har spist en hel masse snacks. Yeah. Men nu skal vi snart i seng. Vi skal lave skincare. Og jeg håber, I glæder jer til skolen. De har bare hygget sig. Ja. Opført sig pænt. Ja, det synes jeg. Næsten ingen ballade. Næsten ingen ballade. Og så synes jeg faktisk også, at de har været gode at være sammen. Ja. Selvom de boede i to forskellige rum, så har de været faktisk sammen næsten med hele tiden. Ja, på kryds og tværs. Ja. Ja. Det har været en god flok. Ja. Det er da rigtig god. Det er da rigtig god program. Vi er lige vundet 5-0. Det er rigtig godt. Det kan ikke være godt.